Goddag, og tak fordi du ville komme. Det var så lidt. Jeg vil gerne, hvis du kunne fortælle lidt om dig selv til at starte med, hvem du er som person. Ja. Hvad du laver i dag og sådan noget. Ja. Jeg er lige her nu, jeg er folkeskolelærer i Årslev. Ja. Jeg er 48 år. Jeg kommer oprindeligt fra Sønderjylland. Og har prøvet en masse forskellige ting. Taget nogle erhvervsuddannelser og er på højskole og i udlandet. Og jeg er professionel håndboldspiller. Og jeg har sådan prøvet mange forskellige ting. Så lige her nu bor jeg så i Odense, og som sagt er jeg folkeskolelærer i Roskilde. Ja. Så kunne vi godt tænke sig at vide, du har været professionel håndboldspiller. Ja. Hvornår, hvor gammel var du ligesom, da du ligesom lavede din første professionelle kontrakt? Ja, dengang jeg spillede, der var pengene jo ikke så store, som de er i dag. Men første gang, jeg skrev under på en kontrakt, det var i 87, mener jeg, da jeg spillede over i Ribe. Men det var jo kun begrænset, hvad man fik dengang. Det var jo sådan noget med, at man fik noget bil stillet til rådighed. Der kom så en masse reklamer på, som klubben sørgede for. Man fik noget tilskud til noget benzin og ja... Det var sådan det, der var dengang. Det var småting. Det var så et supplement til enten til sit studie, SU, eller til sin almindelige løn, hvis man skal sige det sådan. Men det var ikke noget sådan, der man kunne løbe bagefter. Det var bare et godt supplement. Ja. Det er jo... Altså. Ja. Så hvorfor var det håndbold, du valgte dengang, og ikke fodbold? Eller? Ja, nu kom jeg fra en lille landsby i Sønderjylland, som hedder Tinglev, og vi blev sådan nærmest kæset frem til at skulle spille håndbold. Min derværende skoleinspektør var rigtig vild med sport. Det var sådan, at hvis man var god til sport, så fik man nogle ekstra pluspoint den hen med ham. Det var sådan meget unikt, kan jeg huske. Og håndbold, det var sådan det, vi kunne samle folk til i en lille landsby. Det var svært at finde de her 30-14 stykker, der skulle til et fodboldhold. Det kunne vi ikke. Vi prøvede en gang, kan jeg huske, men det holdt ikke. Men håndbold, der vi klarer os med de her 7-8 stykker, og derfor blev det så håndbold. Og, men ved siden af, der spillede jeg så også utrolig meget tennis om sommeren, så jeg synes, det var dejligt, at man havde den her individuelle sport, hvor man var selv, man ikke kunne give andre skylden, hvis man tabte, og så havde man sin holdsport håndbold, hvor man sådan var fælles om at vinde og tabe, og det synes jeg, det var et meget godt supplement at have det i to ting der. Helt sikkert. Så kunne jeg godt tænke sig at vide, om du har en uddannelse den dag. Du var lidt inde på til at starte. Ja, jeg startede med at blive uddannet inden for kontor- og bogholderibranchen. Det var sådan mere noget, jeg fik tilbudt, og så tænkte jeg, jamen, så tager jeg det, så får jeg en uddannelse, og jeg tjener mine penge, og så går der 2 år med det, og det er også fint nok. Men jeg synes ikke rigtig, at det var noget, jeg ville køre videre med. Det var ikke lige sådan, jeg synes måske, det var lidt mere et kvindesjob med kontor- og bogholderi. Så tog jeg uddannelse som speditør, eller med et andet, nogen kaldte også for shipping-branchen. Det var meget spændende med i Padborg. Ja. Der kunne man godt lave en rimelig hurtig karriere, hvis man brændte for det og var dygtig til det. Det var en branche, der var stress på hver dag. Det var en hård branche, men også meget lærerigt. Og der var jeg så nede, skulle så starte forfra med at komme i lære, men det synes jeg ikke betød så meget. Jeg havde en lille indkomst også fra håndbolden af, og så kunne man godt leve af det. Ja. Og så blev jeg det 3 år efter, jeg blev uddannet. Og så skulle der bare ske noget nyt i mit liv. Så kom jeg på Idrætshøjskole i Vejle, som var helt fantastisk. Og kom væk og skulle noget helt andet. Og jeg så mere fokuseret på, hvor håndbolden så med skulle til at blive nummer 1. Så dengang, der havde vi jo ikke de muligheder med de store lønninger, så vi skulle selv gøre noget for, hvis man skulle have tid til at træne mere, og have mere at hvile osv. Det er svært med et fuldtidsjob. Det er jo nemmere, når man så er på idrætshøjskole, og man har mulighed for at træne meget og få den hvile, der skal til. Så derfor gjorde jeg så det. Så hvad laver du så i dag? Jamen i dag, så efter min speditøruddannelse der, så var det jo så, at jeg var professionel i Tyskland i 2 år. Kom så hjem, havde så muligheden for at blive dernede. Jeg havde et tilbud om at blive dernede, og også komme til andre klubber dernede. Men jeg synes, jeg savnede lidt at komme hjem, og fordi jeg
vidste på det tidspunkt, jeg ville starte på studiet til at læse til folkeskolelærer. Jeg ville ikke tilbage til hverken kontorbogleri eller speditør. Jeg skulle ske noget helt nyt. Jeg havde ligesom tjent nogle penge nede, så jeg kunne finansiere mit studie. Jeg havde jo et godt supplement. Jeg kan da så godt huske, at jeg kom hjem, så tænkte jeg, ej, hvorfor blev du ikke et år mere, så kunne du tjene de her penge. Det fortrød man så, da det så begyndte at blive efterår. Men sådan vil det altid være, at man så tænker, nå ja, men man skal jo tage nogle beslutninger her og nu. Og det er jo sådan set også fint nok. Jeg kom hjem og fik så den her uddannelse som folkeskolelærer. Og ja, den dag i dag har jeg bestemt ikke fortrudt det, at jeg kom hjem. Jeg fik sat den der drengedrøm i ude i verden, og det er jo at blive professionel. Det er noget fodbold eller håndbold eller tennis, man brænder for, og det er jo helt fantastisk. Ja. Altså, hvilke ting har du så måttet undvære, sådan, fordi du ligesom har levet dit liv som professionel? Ja, de ting, man må undvære, det er selvfølgelig det der med at tage byen fredag og lørdag. Ja. Især når man så, jeg kan huske, en sæson tilbage, da jeg spillede over i Kolding. På en hel sæson, der havde jeg en fri weekend. Fordi enten så var det turneringskamp, eller pokalkamp, eller Europacup-kamp, eller landsholdsweekend, eller nogle træningssamlinger med landshold. Så alt i alt var det en fri weekend. Så der var en weekend, man sådan kunne komme ud og morse sig lidt. Det savner man lidt. Især sådan, hvis man ligger på et hotelværelse, eller et eller andet sted en lørdag aften, og tænker på, når alle ens kammerater, de er ude og morse sig noget hygge, og jeg ligger bare her og falder i søvn kl. 11.30, og ja. Men på den anden side set, så er det også evige minder, man får. Ja. Og, så det har været det værd. Det synes jeg. Og så, jeg kunne også godt mærke, at jeg sådan, måske var midt i 30'erne, og karrieren den sådan sluttede. Så havde man lidt, man skulle indhente sådan lidt med at komme lidt i byen. Men så fik jeg det indhentet i det den alder der, og så fik jeg flere behov dækket, og så er det også fint. Det. Så det er jo lidt det samme spørgsmål. Det er hvilke konsekvenser, din nye sport havde for dig, men det... Ja, konsekvenserne var måske det, at man ikke bare sådan kunne tage ud, ligesom sin kammerat kan i fredag lørdag aften, de ting, man sådan har lyst til. Og bare sådan, man skulle selvfølgelig have tænkt på, hvad er det, jeg drikker lige her og nu, ikke? Ikke nok med det, hvad drikker jeg, men hvor meget drikker jeg det, ikke? Og det samme, man spiser, ikke? Man skal sådan altid lige... Selvfølgelig er vi ikke gymnastikpiger, der skal være... Der slet ikke må spise usund eller noget som helst. Sådan er det jo ikke med håndboldspil. Selvfølgelig må man da godt spise lidt slik og lidt, men selvfølgelig i begrænsede mængder. Men det hele var da det værd. Ja. Det synes jeg bestemt. Har du så ligesom haft nogle skader, som ligesom har ødelagt noget for dig, eller som du spadrer hjemme dag i dag, som gennem din hånd? Ja, det har jeg faktisk. Jeg blev skadet lige da jeg blev udtaget til landsholdet første gang i 89. Der fik jeg en knæskade, kan jeg huske, i en kamp over i Helsingør, og der var jeg bare sikker på, at her var det på det andet stykker, det kunne bare mærke. Fordi jeg ikke haft den følelse før. Og det viste sig også, at jeg havde en meniskskade. Problemet var så, at jeg spillede hele sæsonen færdig med en ødelagt menisk, hvor jeg slet ikke rigtig kunne træne, og mit knæ var hævet, og set i bakspejl var det jo fuldstændig forkert at spille sæsonen færdig med et ødelagt knæ. Jeg kan slet ikke forstå den dag i dag, at vores fysioterapeut og vores læge ikke sagde, hvad det var, du er på operationsbordet, og så må du tage den tid, det tager, og så det andet, det duer, ikke? Det synes jeg også et eller andet sted var meget amatøragtigt fra deres side af. Selvfølgelig er det også mig selv, det skal banke i bordet, ikke? Men jeg blev så opereret efter sæsonen og kom så over den meniskskade. Det var ikke en korsbåndsskade i knæet, det er jo straks værre, men trods alt. Men så senere han fik jeg en skulderskade. Men der var jeg en 35 år med en af den gang, 36. Så der var karrieren sådan der, der slut. Men det gjorde så også, at nu var den slut. Ja. Det kom jeg med ikke over. Skulderen var simpelthen ødelagt. Men jeg kan godt sådan stadigvæk godt spille lidt tennis, badminton og lidt håndbold på Old Boys niveau. Ja. Men jeg kan ikke sky igennem mere. Nej. Det kan jeg ikke. Der er min skulder simpelthen for ødelagt. Ja, det er så en af de... Ja, det er konsekvenserne. Ja. Det må man jo sige. Ja. Mm-hmm. Så det eneste, jeg håber på, det er bare ikke at få sådan noget permanent ondt i skulderen. Ja, sådan. Et eller andet dunken eller et eller andet. Men det har jeg heldigvis ikke. Ja. Hvad var din rolle på landsholdet og dit klubhold dengang du ligesom... Min rolle var stort set, det var at skyde og lave mål. Og det blev jeg så også god til. Jeg blev der topscorer hjemme i ligaen og blev nummer to nogle gange. Og det var det, jeg blev målt og vejet på. Det var, at jeg skulle lave mål. Og se det
faktisk bare det, så mener jeg også selv, jeg kunne lidt mere end det. Jeg kunne også godt spille fløj fri og spille bolden ind til stregen, men selvom jeg gjorde det, så blev det ikke rigtig sådan varetaget af hverken journalisterne eller tilskuer for den sags skyld. Ja, det blev kun kigget på, hvor mange mål laver John, og alt andet, det var sådan set lige meget. Det synes jeg var sådan lidt ærgerligt, ikke? Ja. At man ikke aldrig lige skal bare spille bolden ind til stregen to gange, så er det i vandskasse, fordi de spiller bolden derinde, ikke? Men sådan var det med mig. Det var kun målen, der talte, og ikke andet. Ja. Så lidt sådan en Markus i dag. Ja, et eller andet sted, ja, det kan man godt sige, ja. Han blev jo også nærmest kun mål og vej på, hvor mange mål han laver. Mikkel Hansen måske lidt anderledes. Selvfølgelig også målen først og fremmest, men nu er Mikkel jo også god til at dække op, ikke? Så han kan jo også samme pluspoint ned i forsvaret, fordi han er en god forsvarsspiller også. Men det er rigtigt, ja. Man kan godt sammenligne sådan lidt med Markusen, ja. Når du længere med din sport, end du ligesom har håbet på? Som? Ja, burde over, fordi det er som jeg sagde før, drømmen var jo selvfølgelig at blive professionel, som mange drenge har i 10, 11, 12 års alderen, ikke? Og det lykkedes jo for mig, det var det allerstørste. Men hvis jeg havde trænet lidt mere, gjort lidt mere ved det, så kunne jeg nok så kunne jeg godt være kommet længere endnu. Men mit problem var jo nok dengang, man skulle passe et fuldtidsjob ved siden af, og det er jo lidt svært at stå op en time før om morgenen og tage ud og løbe en tur, eller tage ned i stykkelokalet, eller når man kommer hjem klokken 11:05 fra arbejde, og så skal ud og træne selv. Altså, det er jo nemmere i dag, hvor de ikke laver andet end at dykke sport. Så styrketræner de om formiddagen, og så hviler de, og så træner de om eftermiddagen. Ikke? Det var lidt svært dengang, men sådan var betingelserne. Vi kunne ikke leve af det, så hvis vi skulle træne ekstra, så skulle det være tidligere om morgenen eller sent om aftenen. Og ja, havde jeg gjort det, så kunne det godt have blevet sig lidt mere. Hvis du nu skulle finde sådan små ting, som du ligesom kunne fortælle, at du ligesom, eller de håndbold ligesom har til fælles med fodbold, ishockey og cykling, som også er nogle sportsgrene, vi ligesom har op og vende. Hvad kunne det så være? Jamen altså, man kan selvfølgelig sige, ligesom ishockey og fodbold, så er det jo en holdsport, så man er jo fælles om tingene. Man kan jo ikke selv gå ind og vinde kampen. Ja, nogle gange så sker det, at man kan vinde enkelte kampe alene, men set over en længere periode, så kan man jo ikke, så er man jo afhængig af hinanden, at man har et godt sammenhold på holdet, at hierarkiet er jo meget vigtigt, at det er sat på plads, at man ikke, at det ikke er klikker og sådan nogle ting, og der må jeg sige, der har man da spillet i mange forskellige klubber og med landshold, at det sker jo en gang imellem, at der opstår nogle klikker, og der opstår nogle problemer, og hvis man ikke får det løst rettidigt, jamen så får man ikke den succes, man vil. Der kan man måske sige med cykelsporten, der er man sådan lidt mere en selv, man er afhængig af, ikke? Selvfølgelig skal man have nogen til at hjælpe sig, når man kører på brakkerne og sådan noget, men det er jo alligevel en individuel sport, ikke? Det andet, der er man jo afhængig af hinanden, så ja, der er man selvfølgelig, ja. Dengang du ligesom skulle vælge, at det var håndbold, du ville, havde du der andre muligheder for at gå andre veje, eller? Ja, jeg var egentlig også en forholdsvis god svømmer dengang. Jeg var sådan, jeg husker på skolen, jeg var den første eller den yngste, der nogensinde tog nogle bestemte svømmeprøver. Så jeg, de gælder, dem fik jeg nok efter min mor, hun var nemlig også en rigtig god svømmer. Så, men det er jo klart, når man sådan går i de mindre klasse, i indskoling, mellemtrin, så er det ikke så mange lektier, man er tidlig fri, så kan man dykke flere sport, ikke? Og som sagt, så var det svømning, der var lidt tennis, også meget tennis, men så bliver man ældre, der kommer flere lektier, der kommer andre interesser, og så må man ligesom vælge, og så blev det så håndbold. Men det var heller ikke i tvivl om, det skulle være. Det var der, jeg synes, jeg havde de bedste muligheder, hvis jeg skulle prøve at komme helt til tops, så var det helt klart håndbold. Det var det, vi havde. Tusind tak. Det var så det.